hun stadig lige sagde, hvis jeg overhovedet har den mindste tvivl, sige det ting, så hun kan prøve at gå ud og snakke med andre. Jeg overvejer bare sige, at jeg er meget i tvivl. Hvad har hun gjort, der fortjener din ærlighed? Hun har ikke gjort en ski andet end en pestilens. Det er faktisk ret i, ja. Så det kan godt være, hvis du har det bedst, så vil jeg stå bag dig. Ja. Altså, nogle gange bliver man nødt til at bare være kold. Jeg vil bare være så irriteret, hvis Camilla Sofie, hun får den, og hun ikke ryger i aften. Så er der 2 uger, man skal holde hende ud endnu. Ja, det er så lang tid. Det kan jeg ikke magte. Fandme fedt, de fik den melodi her. Man lyver. Det er en stor løgn, når man skal skrue piger, så nu får altid en raket af på en eller anden måde. Er ikke rigtigt? Det siger aldrig sandheden. Nej, det er sgu ikke nogen af alle mine venner, de lyver, så det står ud af alt. Jeg har altid skylden med alle, når de spørger, hvor mange. Hvor mange er du sammen med? Hvor mange er du sammen med? Det er 7. Højst. Ja, 7 eller 8 plejer jeg altid at sige. Det er godt ramt, mand. Ja, 7 eller... Fordi 7 eller 8. Det skal heller ikke være urealistisk. Nej, man siger ikke 3. Du siger ikke 60. Nej, mange er du sammen med? 65. 65, du. Men vil du med hjem alligevel? Jeg lyver om alt. Det er sådan... Har du nogensinde holdt hjem alligevel? Fuck, det er sindssygt sagt. For at hun skal gøre det. Ja, bare for at det skal være mere specielt, og så bliver hun glad. Lige meget hvad piger spørger om, så har jeg aldrig prøvet noget næsten. Jeg har aldrig prøvet før. Det er så godt. Det har jeg aldrig prøvet før, men det ved jeg ikke. Altså. Har du fået suttet mange gange? Jeg har aldrig prøvet det. Det er faktisk sjovt, fordi det har jeg aldrig prøvet. Så det... Hvor er det sindssygt. Men det er ikke rigtigt, man er sådan. Hold kæft, hvor er det godt. Jeg gør alt, hvad jeg kan, og jeg vil drysse så meget sukker ud på, som jeg kan for at få lov til at lave listepikken lige. Listepik? Jeg kæmper alt, hvad jeg kan for at prøve at se, om jeg kan kakke Nadia. Jeg prøver selvfølgelig lige at skubbe den lidt og se, om jeg lige kan få stukket den lidt ind, måske. Men hun bliver ved med at pille den væk. Det kan godt være, hvis jeg lige kan få taget hendes snødt om, så er Chip, som er Martin, så er han glad, og så er Nø-patruljens mission, den er gennemført. Nadia, hun giver mig en lille håndtrol derude, og det er jo altid dejligt at lige få lidt massage på farmanden dernede, jo selvfølgelig. En håndtrol er slet ikke lige så godt som med knald, fordi at kakke en pige, det er det bedste, der kan ske. Fordi der er bare lidt mere bevægelse i det sådan, når man lige skal godt i gang og så videre. Men en håndtrol er jo også dejlig nok, fordi det er jo sådan, der bliver der stadig rørt ved ham. Så behøver man ikke selv at skal gøre det. Kæft, hvor er det godt sagt. Stolle. Ja. Det er blevet din tur. Så også en young Rikke. Du ønsker at redde og drikke gift. Jeg står og kigger ned i jorden, fordi jeg kan ikke finde ud af, hvad jeg skal vælge. Fordi jeg har løjet rigtig meget over for Camilla Sofie, og det giver mig en dårlig smag i munden. Så er det jo min allerbedste mulighed at vise noget over for Camilla Sofie. Og vise, at hun kan stole på mig. Og jeg kan se, at Martin, han begynder at græde. Han betyder rigtig meget for mig. Han er blevet en af mine bedste kammerater herinde. Jeg kigger meget på dem begge to, og tænker. Jeg vil gerne kunne se mig selv i øjnene, når jeg kommer hjem. Hun er fucking nødjuice, mand. Ej, hvor er det fedt. Det kan jeg huske, da vi også engang skulle drikke noget, så måtte vi stoppe det, fordi Fie kunne ikke drikke alt det, hun skulle drikke. Altså Fie Laursen, hun fik det så dårligt, så de stoppede med det, fordi hun skulle stå på den. Jeg tror sammenlagt var nok sådan 1,5 liter et eller andet. Det kunne hun sgu ikke. Martin, han er min makker i Nø-patruljen, og så giver han mig viften, som er kendetegn for Nø-patruljen. Martin, han tager viften frem og vifter den, som er vores lille move og tricks. Det betyder sgu meget for ham. Alle deltagerne er Martins små slaver, og de tør ikke gå ham imod. Det var jeg åbenbart den eneste, der turde. Camilla Sofie, din partner Stolle, har heller ikke valgt at støtte dig. Og det betyder altså, at du skal forlade Paradise Hotel. Hvordan har du det? Selvfølgelig har jeg det rigtig stramt med det, men det kommer ikke som noget chok. Jeg havde forberedt mig på det. Det er også sygt, det der med, at man ikke kan huske folk, fordi de er så tørre. Jeg ved ikke, om der er nogen, jeg er skuffet over, for der var ikke nogen herinde, jeg stod 100% på. Ja, jeg har et ondt i dilleren i dag. Hvor meget vil det så derude i år? Så var vi kakket i lidt over en time ude, hvis lyset ikke er slukket.
Ej, hvor er det genialt. Stolle, han var faktisk meget. Seriøst, meget kommentarproduktion, men det er meget kæft, hvor er de gode til at få folk til at blive nu. Det kan jeg huske nogle af de ting, de gjorde. Det var genialt. Så han ikke ville gå herned, fordi han havde tænkt... Og de ved jo også selv, det er content. Hvis det var, vi skulle lave et eller andet eller sådan noget, ikke? Og jeg havde jo sagt for lang tid siden, at jeg ikke ville have sex herinde. Nu skal vi lige have fundet en ny mission. Ja, det skal vi. Jeg har fået et blowjob på en nøgesutter. Ja. Kæft, hvor er de vilde, mand. Jeg så... Det er tid til at tjekke ind. Now we on fucking duty to please that booty. Lige nu, der står den bare på ren... Og det er fuldt drøn. Nødpatruljen kommer 100% on duty to please that booty en sidste gang. Nødpatruljen, de er on duty to please that booty. Vi skal også lige tjekke, inden jeg forlader. Så skal vi tjekke. Og vi skal tjekke, om det stadig er den bedste røv. Hey, nu synes jeg godt nok. Det er en god. Der er stadig. Der kommer ikke til at mangle noget i aften. Men jo, altså hvor er det? Men jo. Ej, hvor er de sindssygt. Der er altså smæk på de to. Er det ikke enig om, når pigerne kommer ud nu? Når pigerne kommer ud, vi kakker dem herude, lige ude foran. Og vi kakker, tag solbriller på nu, vi kakker dem nu. Martin og mig har den ultimative mission om at få en firkant. Hvor det en kamel slik fisse under vandet? Nej, nu stopper du. Nu stopper du. Men helt seriøst. Men jo. Og så, er du klar? Ej. Ja. Ej, de er altså på, de Vi to. får rigtig flødet pigerne op, og så går der ikke lang tid, før vi begge to har kakket. Det er det fedeste, der er sket i mit liv. Det er virkelig noget, jeg prøver i gemmeren. Ej, det var vildt i den nej, sæson. det er overhovedet ikke nogen firkant. Jeg hopper ikke med på den vogn. Og missionen, den fuldfører ham en gammel selvfølgelig. Jeg får lige spidsen ind for gangen ude i poolen, og det er ved siden af Stolte, så det er helt perfekt, mand. Aftenen kunne ikke være bedre. Så siger han, jeg tror, du er jomfru eller sådan noget. Du er da mega stram. Og bare ikke gå op for ham, at jeg stadig har trusser på. Det er totalt dumt, altså. Jeg kommer til at savne. Jeg kommer til at savne dig helt vildt. Det er helt Jeg skørt, synes, det er mand. så underligt. Prøv lige her. Jeg skulle lige skifte bukser. Nu skal jeg hjem i kulden. Jeg bliver rigtig glad, at han lige siger til mig kort, at men Stolle, prøv lige se, hvad jeg er på indenunder. Han er stadig on duty. Jeg er så træt af, at du skal forlade det her sted. Jeg er overhovedet ikke klar, mand. Prøv her. Jeg kan slet ikke beskrive det. Stolte, prøv her. Jeg lover dig. Du lover mig nu, at du tager hævn. Stolte, han er rigtig hissig nu. Der er 4 personer, som jeg smider ud. Og jeg vil starte med Camilla, som jeg føler, der er hovedpersonen herinde. Så vil jeg tage Rasmus, så vil jeg tage Kasper, så vil jeg tage Anna til sidst, fordi hun har holdt Martin for nar. Jeg har så hævntørstig lige nu. Jeg er klar til at gøre hvad som helst, og det bliver du nødt til at gøre for mig. Jeg lover dig. Jeg gør alt, der står i min magt for at få hævn, og det har jeg snakket med Nadia om. Jeg stoler på Stolte, at han hævner mig. Fuck det ned, mand. Skal hjem i kulden. Ja, det er fandme træt. Jeg ved ikke, om Martin tænker, at lige snart han træder ud for døren i Paradise, så står han i kolde Danmark. Altså, der er jo stadig varmt om, selvom han er ude fra hotellet. Jeg ved lige, hvordan det er. Jeg lægger lige t-shirten, og så går vi op og siger farvel. Jeg har lovet Martin at give Anna en t-shirt som minde. Fordi selvom det er et spil, og hun har gået bag Martins ryg, så er jeg 100 på, at der har været følelser indblandet. Don't touch. Martin, han har skrevet don't touch, men det er fordi, at Anna er jo hans lille guldklump. Der er ikke nogen, der skal røre ved hende. Jeg har også sagt til Martin, at jeg nok skal holde øje med, at der ikke er nogen, der begynder at pille på hende. Udover selvfølgelig mig. Hvor er det hjertet sagt.
Så boys. Så forlader kaptajnen skibet. Jeg har det dårligt med at se, at Rasmus' mission har lykkes og har fået alfahanden ud. Det er jeg overhovedet ikke tilfreds med. Vi ses. Det gør Held og lykke, ikke? Tak. Hyggeligt med dig. Det er lige måde. Jeg håber, det. Martins outfit, der var nok lige voldsomt nok at have så meget varmt tøj på. Men der var nok også koldt i Danmark. Jeg ved ikke lige, hvorfor han skulle have så meget tøj på, men lidt næste skal man vel være. Vi ses i downtown. Det gør vi. Kommer ind og besøger dig, når du på arbejde. Ja, men kig over skulderen. Nej, det ved jeg godt. Super hårdt at sige farvel til Martin, og Martin ved også, inderst inde, at jeg holder af ham. Pas på dig selv, ikke? Gør vi. Pas på dig selv. Jeg kommer 100% til at savne Stolle mest af alt. Jeg har nyt hvert sekund, jeg har været sammen med ham, og jeg betragter ham som en lillebror. Vi ses, homeboy. Ja, vi ses derhjemme. Han var så genial. Tror du ikke, du har styr på mig? Hvorfor? Jeg styrer altid styr på tingene. Spis, simpelthen fortærer hvert et sekund, fordi det her det er så en once in a lifetime experience. Lort, han lå nu der. Så rykker du shot, og så rykker du hårdt. Ja, jeg er et fucking godt menneske. Du messer ikke med nøbepatruljen. Jeg forstår det ikke. Bodil havde vand med is i. Er du okay? Jeg tror bare mere, det er det personlige. Det er personligt skal... Jeg synes, det var mig og Martin, der lavede alt det sjove, der skulle laves. Fik gæsterne til at grine og have det godt. Men det er jo takken for at være siddet herinde på hotellet, at det skal bides i røven. Det er et spil, jeg bærer den overhovedet ikke af med noget. Det er jo bare at komme til at savne ham. Ja. Jeg glæder mig helt på Stolle her til aften. Eller ikke sur, men sådan skuffet over, at han ikke kan se, hvad fanden der er, der egentlig foregår. Han har danset rigtig meget med Anna, og jeg har lagt mærke til, at hun prøver at køre rigtig meget på Stolle. Jeg savner Martin helt vildt, og jeg synes bare, der er sket en masse på det her hotel. Jeg tror bare, det var det hele, der lige faldt sammen på en gang. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal gøre uden dig herinde. Jeg ved heller ikke, hvad jeg skal gøre uden dig. Jeg tror ikke, det er slet ikke... Jeg er tydeligvis det der til, at jeg mistede Isak. Jeg var helt gradfærdig dagen efter, fordi... Jeg har ikke rigtig lyst til at være her. Det er sgu intens, det spil. Jeg er 100 på, at jeg overhovedet ikke kan få det lige sjovt med andre, som jeg kan med Martin. Martin og mig havde en meget intern humor. Vi kunne grine af de mest mærkelige ting herinde. Sætter på mit ansigt, sætter nu. Sætter på mit ansigt, sætter på mit ansigt, sætter på mit ansigt. Sætter på mit ansigt, sætter nu. For jeg bliver ved til jeg falder, og man også så